Jean-Jacques Rousseau var en schweizisk-fransk filosof, forfatter og komponist, der som pædagogisk samfundstænker har haft afgørende indflydelse på moderne vestlig civilisation. Rousseau blev født den 28. i 6. og 1712 i bystaten Genève, hvor hans mor på tragisk vis døde ved fødslen. Da Rousseau var 10 år gammel, forlod hans far ham. Rousseau var i lære som gravør, men stak af som 15-årig. Og endte i Annecy hos den 28-årige eventyrske og sjælefanger Louise Eleanor Warrens. Warrens sendte Rousseau til den italienske by Torino, hvor han blev omvendt til den katolske tro. Rousseau vendte dog tilbage i år 1733 og blev fru Warrens elsker. De levede sammen i den franske by Chambéry indtil 1739, mens han uddannede sig og udviklede sit musiktalent. I år 1742 flyttede han til Paris, hvor han boede indtil år 1756. I 1744 blev han en del af forfattergruppen til det store franske opslagsværk Encyclopédies under udgiveren Diderot og D'Alembert. I 1754 vendte Rousseau tilbage til protestantismen. I årene 1746-1753 fik han 5 børn med elskerinden Thérèse Levasseur, som alle blev bragt til Hittebørnshospitalet. I 1756 flyttede han til en by nord for Paris ved navn Montmorency, hvor han først boede hos den velhavende fru Epigny og senere i Montlouis hos ægteparret Luxembourg. I 1757 mødte han den 26-årige Sophie de Hodetot, hans livs kærlighed. Dog varede det kun kortvarigt, da myndighederne i Paris og Genève i 1762 forbød og brændte hans hovedværk Émilie og det dermed forbundne skrift Du Central Social. Af denne grund måtte Rousseau flygte til Mødjær i Nyktjær, Schweiz. Derefter tog han til England i 1766-67, hvor han blev gift med sin tidligere elskerinde, Thérèse Levasseur. I år 1770 vendte han tilbage til Paris, hvor han boede indtil han døde af en hjerneblødning i 1778. Dette var fortællingen om Jean-Jacques Rousseaus liv i form af en tidslinje, samt små illustreringer af vigtige øjeblikke i hans liv. Nu vil vi komme ind på Rousseaus pædagogiske tanker og menneskesyn. Jean-Jacques Rousseaus pædagogiske tanker bygger på det naturalistiske menneskesyn, som tager udgangspunkt i, at mennesket af naturen er godt og skal udvikle sig uden den store indgriben fra kulturen. Ifølge Rousseau er frihed troen på sig selv og muligheden for at følge sin nysgerrighed og gøre sine egne erfaringer det bedste, man kan give et barn. Han mener, at barnet har nogle medfødte evner, som man igennem egen aktivitet skal udvikle. Rousseau anså følelser for at være mere oprindelige end fornuften, og mente derfor, at vi skal handle ud fra følelser frem for fornuft og rationalitet. Følelser er menneskets reelle behov, og det er her i menneskets motivationsfaktor opstår. Vi opnår frihed og lykke, hvis vores evner stemmer overens med vores ønsker. Derimod indtræffer ufriheden, hvis vi gør os afhængige af andre og lader vores ønsker overstige vores evner.
Rousseau tog afstand fra den overdrevne undervisningsmani og mener, at det blot går ud på at lære børn, hvad de meget bedre ville kunne lære af sig selv, for eksempel som at lære at gå. Han mener, at naturen er de nødvendige midler, der skal til for at styrke barnet og få det til at vokse, og at modarbejde dem er en dødssynd. I forskellige daginstitutioner i dag findes nogle fælles pædagogiske grundsyn, som er stærkt inspireret af Rousseau og hans pædagogiske tanker. De tre vigtigste grundsyn er: børn skal anerkendes som unikke personer med hver deres særlige forudsætninger. Børnene tillægges en aktiv rolle i deres udvikling og læring. Børns udvikling forstås som en helhed, hvor de intellektuelle, følelsesmæssige, sociale og kropslige sider af barnets udvikling opfattes som tæt forbundne. Derudover ser vi en sammenhæng mellem Rousseaus pædagogiske tanker og slow-institutioner, som arbejder ud fra, at tingene skal foregå i børnenes tempo. Derudover ser vi en sammenhæng mellem Rousseaus tanker og John Deweys begreb learning by doing, da de begge mener, at læring forekommer bedst gennem egne erfaringer. Dog var Dewey dybt uenig med Rousseau i forhold til, hvorvidt kulturens indflydelse er skadelig for barnets læring. Goddag og velkommen. I studiet har vi Jean-Jacques Rousseau. Rousseau, hvad handler dit hovedværk Emilie? Min bog Emilie er en filosofisk klassiker om, hvordan man forvakler eller hjælper barnets frodige udfoldelser. Ja. Dengang den udkom, var det en enorm fornyelse af synet på, hvad børneopdragelse og kultur er. Af samme grund var der mange, der følte sig provokeret, og bogen blev derfor forbudt og brændt. Okay. Har den bevægelsesfrihed, du har givet Emilie, nogen omkostninger? Min elev vil tit få skrammer. Til gengæld vil han altid være glad. Hvis jeres børn får færre stød, er det fordi, de er under stadig tvang og altid under opsyn, og derfor altid i dårlig humør. Jeg er slet ikke ivrig for at undgå, at min elev bliver såret. Det er i den alder, man skal tage de første lektioner i, mod at indse, at når man uden frygt bærer de lettere smerter, kan man gradvist øge sig i at tåle de store. Okay. Så du mener, at vi er for overbeskyttende over for børnene og ikke lader dem gøre deres egne erfaringer? Hvis et barn er så forkælet, at det græder for ingenting, skal jeg snart ved at lade det skrige forgæves for den kilde til at tørre ud. Så længe det græder, går jeg ikke hen til det, men jeg styrer til det, så snart det tiger. Men man må ikke med rædslen malet i ansigtet, for det vil bare forskrække barnet yderligere. Så ja, jeg mener, at man overbeskytter børnene, for hvis man laver en masse indretninger, som skal værne barnet mod smerter, bliver barnet som voksen hjælpeløst og tror sig døden nær ved den mindste rift. Så det er vigtigt, at barnet ikke bliver ømskindet og græder bare fordi det har fået en bule i hovedet, eller næseblod, eller skåret sig i fingeren. Okay. Så hvad synes du, at det kræver for at opdrage et barn? Før man drister sig til at opdrage et menneske, må man have opdraget sig selv til menneske. Hvis børn forstod fornuft, behøvede de ingen opdragelse. En god opdragelses mesterstykke er et fornuftigt menneske. Og så vil man opdrage et barn med fornuft. Det er et begyndende slutning. Ja. Okay. Betyder det så, at der er ting, som vi ikke må gøre i hverdagen? Man må ikke tvinge et barn til at sidde stille, når det vil gå, eller til at gå, når det vil sidde stille. De skal have lov til at hoppe, løbe og råbe så meget, de har lyst. Alle deres bevægelser skyldes krav for deres koordination, som stræber efter at blive stærk. Okay. Nogen mener måske, at du kan virke lidt rå i holdningen til barndommens knups. Har du nogle kommentarer på det? Ja. Jeg mener, at naturen har skabt små børn for, at man skal elske og hjælpe dem. Men forældres kærlighed kan overdrives, for eksempel ved at indpude barnet flere fornødenheder, end det i virkeligheden har. Det sikreste middel til at gøre et barn ulykkeligt er at vende det til at få alt, hvad det peger på. For når det bliver voksent og opdager, at det ikke kan få alt,
vil det synke hen i håbløshed og tro, at det slet intet kan få. Okay. Men Jean, Jacques Rousseau, i nutidens familie ser man ofte barn som centrum i hele familien. Er det et tegn på overforkælelse? Hvad er mere stødende og naturstridigt, end at se et herskersygt barn kommunikere sine omgivelser og anlægge herskertonen over for alle, ja over for dem barnet er så afhængig af, at det vil omkomme, hvis de forlod det? Okay. Og så her afslutningsvis, så har jeg et sidste spørgsmål. Hvordan fik du inspiration til dit hovedværk, Emilie? Jeg fik inspiration til mine teorier gennem de mange og hyppige vandreture i naturen. Det, at jeg bitterligt fortrød, at jeg sendte alle mine børn på Hittebørnshospitalet, fik mig til at skrive Emilie. For den, der ikke opfylder en faders pligt, har ikke ret til at blive det. Okay. Vi siger tak. Hej.